Hej og velkommen til studieprogrammet i dag, Sofie og professoren. Goddag. Ja. Ja. Jeg er Sofie, og det er professoren. Det er mig. Professor i hvad er du egentlig? Det er faktisk noget, jeg har glemt, hvad det var. Nå. Men et professorat er også bare noget, man kan kalde sig doktor. Ja. Og man kan kalde sig professor. Ja. Ja. Hvis man tør. Ja, hvis man tør, ja. Ja. Jamen, jeg synes, det er meget passende, at du er professor, selvom du har glemt, hvad det er. Jeg kan. Det er faktisk en bred vifte, jeg har glemt. Ja, ja, det er godt. Det er godt. Ja, men vi har jo som sædvanligt vores tid her, hvor at vi absolut ikke aner, hvad vi skal snakke om. Så det skal nok blive spændende. Ja. Fordi du har taget en æske med i dag. Jeg har taget en æske med. Og hvad er det der for en lille underlig ting, der ligger bag din kaffe? Jamen, det er noget, der hedder en næsefløjte. En næsefløjte? Ja, det fungerer sådan her. Du er da god til det. Altså, ja, når den hedder næsefløjte, så tænker jeg... Du puster med næsen, ja. Og så laver du en ligesom et resonansrum i mundhulen. Ja, så det er munden. Jo større munden er, jo dybere er tonen. Det er rigtigt. Og så jo mindre munden er, jo lysere er tonen. Det vil du prøve? Ja, det vil jeg da gerne. Det vil jeg se mere om. Det var altså lidt underligt. Det var du god til for første gang. Det var da flot. Ja, no, jamen, det var det. Da jeg fik den første gang, der sagde det bare... Og det var også meget underligt, at man kan bruge den. Ja, ja. Så... Men du er jo naturtalent. Jeg kan godt finde ud af det der med lyd. Ja, wow. Okay. Den er sjov. Ja, den er da lidt sjov. Det er den. Hvad er det her? Det er en tus. Det er en lille tus, ja. En tuspen. Det er sådan en tynd... Tuspen? Ej, det er faktisk en gule ballpen. Jeg tror, jeg tegner noget her. Jeg tror, jeg starter med at tegne sådan en her. Wubbidi-bub. Wubbidi-bub. Nå, den der, ja. Nå. Ej. Ja. Nå, der er lårlæb på. Ja, det er også meget nice at have lidt overlæb. Hvad kan man lige lave? Nå, ja. Ej, hvor hyggeligt. Hvor hyggeligt. Det er jo faktisk, vi har jo Hubert her, der filmer. Det her, det er Hubert kamera. Og det her, det er jo faktisk Huberts grandonkel. Det er det. Grandonklen, han har jo været langt ude i... Tårne. Det var, fordi han var bokser i starten, da han var dreng. Ja, det er rigtigt. Men jeg tænkte, hans briller er jo lavet af titanium, som er et metal, som er meget let og meget stærkt samtidig. Ja. Ja. Ligesom aluminium. Aluminium, ja. Det er sådan noget, som cykler er lavet af, for eksempel, ikke? Jo, mange gryder og pander og sådan noget. Det er meget let, og titanium er endnu lettere. Okay. Men også endnu stærkere. Ah. Så det er jo også... Og du ved, alle stofferne i verden, vi har, som det kan det samlet i noget, der hedder det periodiske system. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Det er det der. Jeg har faktisk taget det med. Har du taget det med? Ja, er det ikke sejt? Ja. Så er det jo faktisk, at alle de her, man læser det sådan her, ikke? Jo. Fra et står her, og to, og så tre, fire, og så fem, seks, syv, otte, ni, ti. Så har de numre den der vej. Det er fuldstændig rigtigt. Og jo flere numre de har, jo tungere er de. Jamen, de har været... Jo, for det er, at man går ud fra det enkelte atoms vægt. Ja, atom. Ja, hvis man tager H her, så har du den her. Vi kan tegne det her, fordi så kan vi se. Så har vi kernen her. Og så er der en elektron derude, der kører rundt om den, ikke? Ja. Og den har atomvægt på... hvad står der? Ja, det er meget små bogstaver. 1,0079. Ja, og det er noget, det er ikke noget med gram. Det er en meget lille, jeg ved ikke helt... Meget lille, vi ved overhovedet ikke, hvad. Og så er der de tunge, for eksempel. Så er der 100 af dem, eller
96. Skal vi prøve at se, om vi kan finde, hvad er det nu? Guld hedder. Er det ikke O-R eller sådan noget? Nej, det er A-U. A-U? Ja. Argentum. A-U her er den. Det er nummer 79. Den kender vi jo alle sammen, guld. Ikke? Jo, men det her er jo atomvægten på guld. Ja. Så kan du se, så er der på noget her, der er tungere, ikke? Jo, men det er fordi, hydrogen, den kender vi faktisk også, fordi den findes i luften, og den findes i vand. Ja. Ikke? Du kan ikke have vand, uden at du har... Det er brint, som det hedder. Ja, brint. Hydrogen, og så den her nummer 8, som er oxygen. Ja. Og så skal man have to af de her, og et... Nej. H... Nå, jeg har H2. To. Ja, det er derfor, det er dig, der er professoren, ikke? To brintatomer og et iltatom. Ja. Og så sætter de sig ligesom sammen i sådan en, så har du, her har du en H, et hydrogenatom, så skal vi bruge et til af det. Nå ja, vi skal bruge et iltatom også, ikke? Jo. Ja, og det har nummer 8, ikke? Jo. Og så, når der kommer en eksplosion i forbindelse med de to, fordi oxygenet, det nærer forbrændingen, det giver brændstof til eksplosionen. Og gassen her er brandfarlig. Hydrogen. Ja. Hvis jeg nu lige låner den her, så kan jeg lige tegne, at det her, det er et H, ikke? Jo. Og så har vi en anden en herovre, som også er et H. Og den har ligesom sådan en her også, med en elektron. Ja. Og så har vi hernede, der har vi så, den har så 8, ikke? Inde i midten, eller? Altså iltatomet? Ja. Har den... Nej, det er jo også, det er jo vægten igen. Nej, det her. Den har 8 inde i kernen, har vi ikke det? Nej. Det er fordi, jeg ikke kan huske, hvordan det fungerer. Det tror jeg ikke. Nej, okay. Det må vi finde ud af. Ja, det finder vi ud af. Men det er der sikkert nogen derude, der ved, og så kan det være, at de kan sige det til os. Det ville være fint. Det kunne være fint, ja. Men så har vi i hvert fald O'et her, ikke? Jo. Og så er den her i sin, så har den, måske er det fordi, den har 8 elektroner i sin yderste skal, eller hvad? Det tror jeg. Hvorfor er den nummer 8 så? Det er på vægten. Nej. Er det ikke det? Nej, vægten er 15. Det finder vi ud af. De må... Der er i hvert fald noget med nogle elektroner. Det er godt, at vi er... Det er godt, at vi er forberedt. Ja, det er sådan. Godt, at vi har tjekket men op så på i det. Hvert fald, så sidder de sammen her, og det der er allermest syret i hele verden, ikke, synes jeg. Der er to luftarter, der kan blive til væske. Nej, at det, der er allermest syret ved, at de kan blive til væske, det er, at der skal gå ild i dem først. Ja, det skal eksplodere først, ja. Der skal simpelthen gå ild i den her gas, før de kan blive til vand. Ja, så bliver det til vand, de to. Prøv at tænk på, hvor meget ild der har været, for at der kunne blive vand på jorden, ikke? Jo, men altså, jeg har undersøgt det der med iltniveauet, og det er 21%. I luften her? Ja. Okay. Så oxygen? Ja. 21% oxygen? Ja, i den luft, vi er i her. Ja, jeg tror, jeg har påstået, at det var 8 på et tidspunkt. Nej, men jeg ved godt, hvorfor du har påstået, at det var 8. Det er fordi, at den procentdel, vi optager i kroppen. Nå, når vi trækker vejret. Det, så har jeg forvekslet det der. Det giver mening. Det er jeg ret sikker på. Det giver mening. Det er jo også sjovt, fordi jo højere op man kommer, for eksempel når man går op på et bjerg, ikke? Ja. Så bliver... niveauet af ilt lavere og lavere og lavere. Altså, man bliver meget hurtigere forpustet oppe altså, i... fordi trykket også falder. Ja. Også, altså, så bliver det luften meget tyndere. Trykket falder. Ja. Når du stiger 10 meter op i luften, så falder det jo i en bar, ikke? Det er derfor, man får propper i ørerne. Også når du dykker ned, ja. Ja, så bliver det vildere. Ja. Så bliver det større, ikke? Jo. Ja. Der er også en bar på 10 meter. En bar? Kilos tryk. Ah ja, okay. Det er ligesom, hvis man pumper luft ind i et cykeldæk. Ja. Så den luft, der kan være inde i slangen, det lige pludselig... Så er der tryk på. Så kan den ikke holde mere. Nej. Så det er sådan lufttrykket. Det er noget. Det er, så pumper du, kan du trykke meget mere, end den kan tåle, så springer den. Ja. Men... Okay. Men der er altid, når de siger, det er jo millibar, man kører med, og så når man siger, når der er lavtryk, for eksempel, så mangler der noget luft et eller andet sted. Så er der et lavt tryk der, og så trækker lavtrykket en masse luft ind i sig selv. Ja. Sådan så vinden, det er det, der skaber vindene. Ah, okay. Ja, og hele det der, alle de der vejrsystemer, de kører jo
på den ene side af jorden, den ene vej, og den anden vej på den anden side af jorden. Ja. Ja, det er ligesom om, de bevæger sig i sådan nogle spiraler, ikke? De kører ligesom i sådan nogle... nogen der, ja. Og så kører den her vej. Det er faktisk det samme, det her, fordi hvis vi nu siger, at det her er jorden, ikke? Og så det her den ene side, og det her den anden side. Og det er faktisk sjovt, fordi når vandet løber ud i badekarret, eller i vasken, hvis man har fyldt vasken op med vand, og man så tager proppen ud, så kører det højere om. Så løber den rundt, ikke? Ja, højere om her. Ja, her løber den højere om, men hvis man tager om på den anden side af jorden, så løber den den anden. Ja, på den sydlige halvkugle, så løber den anden måde. Så det er faktisk ikke den her måde, det er faktisk den her måde. Ja, det er fint. Ja. Det fordi Danmark noget. Ligger heroppe. Ja, men det er også fint. Og så ligger de andre lande. Ja, og det samme er det med vejrsystemerne. Ja, så vejrsystemerne, de har også de der spiraler. Det har de nemlig. Det er også derfor sådan noget, som når der kommer meget kraftig vind, og man kalder det for en tornado og sådan noget, så bevæger de sig også i sådan nogle her spiraler. Ja, og det er små enkelte lavtryk, som så er lokalt. Ja. Og de kan blive meget voldsomme. Og meget, meget stærke. Ja. Og at hive taget af dit hus, og flytte biler, og hærge byer, og altså virkelig voldsomme kræfter, der er. Og så er det et lavtryk, som er lige der, og som bare er helt vildt kraftigt. Ja. Det er ligesom, fordi hvis det er et større lavtryk, så er det ikke så kraftigt. Og jeg tror, den der ting er også noget med opvarmning af jorden, altså hvor det så bliver vinden ved op. Ah, okay. Jamen, det er noget altså, meget spændende. De der lokale lavtryk, altså jeg ved sgu ikke... Det her, det er atomdrengene. Ja. Jeg har lavet dem om til atomdrengene, fordi... Topgutter. Fordi vi bliver nødt til lige at have lidt styr på, hvad det er, der sker i det periodiske system, før vi fortæller noget om det, kan jeg godt. Ja, det kan jeg også godt. Fordi vi ved ikke, hvad noget vejer, og vi ved ikke noget med elektroner og hvad noget og sådan noget der. Eller jo. Men de er jo delt ind i grupper i hvert fald. Ja, det er de, ja. Det er de. De er delt ind i grupper, og de her grupper, de står hernede. Ja. Metal, der står her. Alkali metal. Ja. Alkaline Earth, og det betyder så base, jord. Ja. Transition metal, det betyder så omskifteligt metal, transition, ikke? Omskifteligt. Basic, det er altså normal, almindelig metal. Ja. Semimetaller. Du kan se her på basic metal, der har vi aluminium her, ikke? Ah, ja, ja. Og lad os se, hvor ferrum er. Det er herovre. Nej, det er fluorine, det skal være Fe. Fe, ja, hvor ligger det henne? Ja, hvor er den henne? Basic metal. Det er så ikke en basic metal. Hvordan stager man til Fe? Ja, det gør CKL. Der er den. Der er den, ja. Det er jern. Ferrum, yes. Ferrum. Ja, ferrum, ja. Og så hvorfor står den her? Kobolt er der, hva'? Nå, det er transitionsmetaller. Nå, de kan blive til noget andet, sikkert. Det når du være. Sætter dem sammen med nogle andre... Her. Jeg ved, der er noget, der hedder krom her, og så er der også noget... Kan vi lige rykke din skulder lidt, sådan, så at Hubert også kan se med, hvis det nu var... Ja, selvfølgelig. Krom, og så er der noget... Kromium! Så er der noget, der hedder vanadium også. Tungsten! Nå. Det er fordi, jeg synes, jeg har hørt, at krom og vanadium stål, det er sådan nogle nøgler, når man skal spænde noget med store møtrik og sådan noget værktøjsstål. Så er det noget vildt stærkt stål, eller hvad? Ja, noget hårdt og sejt stål, så ikke bare lige går i stykker. Ja, men som man kan se her, ikke, så for eksempel den, der hedder jern. Ja. Den hedder Fe her på, så man kan overhovedet ikke regne med, at... Det er ferrum, det er fordi, det er det latinske ord, de kører med. Kromium. Og de der vanadium, krom og vanadium, de står lige... Det er jo brødre. Det er VCR. Ja. Det er video... Nej. Nej, det er... Cassette recorder. Ja, det er VCR. Ja, rigtig godt. Video cassette recorder, så kommer vi lige hvad tilbage vi til oldtiden teknologisk. Ymer? Nej. Ymer. Hvad står der? Vidste du ikke, at ymer er et grundstof? Ytrimium. Hvad står der? Eller... Der står yttrium. Yttrium, ja. Ja. Yttrium, ja. Det hvis man spiser yttrium, så kan man komme til at ytre så meget. Ja, det har vi faktisk her over i atomdrengene. Ham her, som du kan se, han har en meget gabende hul her, lige i midten af ansigtet. Han ytrer sig.
alt for meget. Mm. Så de andre, de er blevet sådan lidt... Det er ham vandet af ja. To år. Ja, så ham her mund, han er blevet, den er blevet helt, den er kommet helt om på siden. Men lige, ja, men de er jo stadigvæk sig selv, selvom de bliver til væske jo. Ja. For de er jo inde i væsken. Ja. Det er meget interessant faktisk. Ja, det er ret sjovt. Så selvom at... Hvis de er alene, så flyver de bare væk og blander sig. Men hvis de bliver eksploderet, så bliver de til vand. Ja, og det her, det er, også det er jo fantastisk. Faktisk en dråbe. Altså, der skal jo rigtig mange atomer til, faktisk, at lave en dråbe vand. Det kan man nok sige, altså, at det skal. Det kan være, at vi skal finde ud af, hvor mange atomer, der faktisk skal til at lave en dråbe vand. Det kunne det er gøre, vildt ja. Mange, jo. Ja, det er altså, jeg faktisk. Ved ikke, om der er nogen, der nogensinde har tændt dem. Nu kender vi jo ikke deres ben, vel, så derfor må de godt have lidt... De må godt have nogle sko og noget. Ja, de må gerne have trappeben, for eksempel, som man har noget på. Hvad med arme? Ja. Arme, mine arme. Arme. Det er bare, altså det er sådan en spændende verden, den der, når man går ind i den der mikroskopiske verden, som jo findes. Ja, man for eksempel alting, siger, ikke? Inde i en vanddråbe, har du set nogensinde set billeder fra en vanddråbe? Jeg har for nyligt faktisk set en, der har gået ud og taget noget iskoldt søvand og puttet det ind i et mikroskop for jeg at vil se, hvad der faktisk... Små, der boede. Ja. Ja. Alle mulige orme så og små. Så møber de bare rundt derinde, det er altså... Mini-verden. Ja, der er en hel verden inde i en lille bitte dråbe vand og man af iskoldt søvand. Det er fantastisk, det er det. At der er liv over det hele. Det er simpelthen fantastisk. Ja, der lever jo faktisk også sådan nogle, altså støv. Der er jo også faktisk nogen, der bor inde i støv, ikke? Sådan nogle små mærkelige dyr. Jo, altså, og det er faktisk... Hvad er det, man kalder dem? Bjørnedyr? Ikke, ja, man kalder dem? Støvmider. Støvmider. Ja, de har sådan en lille mund her, så de kan spise det der støv, ikke? Og så er de bare bitte små, ikke? Ja. Bitte små, sådan der. Man kan næsten ikke se dem. Ja, de er mindre end det. De er jo sådan, at man ikke kan se dem. Ja, men de har jo en lille mund, og de har nogle ben, og så krabber de rundt der, ikke? Ja. Og støvmider, de har også en verden, kan man sige. Ja, de jeg ved ikke, om de har familie. Ja, eller, det kan man ikke. Og de ældre støvmider er måske også lidt støvet. Ja, det kan godt være, ja. Det kan være. De bare bliver siddende derhjemme i biblioteket og læser deres bøger om forskellige støv. Og der kommer ikke nogen og besøger dem. Toster. Nej, der kommer ikke nogen støv af hos dem. Det må de selv klare. Ja, det må de selv klare, jamen, det er også, altså, det er også nogle gange lidt støvet. Det er det. At være støvmide. Jamen, det er det. Du kunne forestille mig. Flyttet af hele det. Det gør ikke noget. Jamen, ham her, han skal også lige have. Jeg tror, han har pokerface. Han er men det er ikke der Earth. Det var det, men det kan godt blive noget andet. Jo, men man har jo, du ved, vi ligger jo, den her center i jorden ligger jo sådan her lidt skråt i forhold til solen. Sådan, ja. Fordi ellers var vi jo brændt på den ene side. Og, boing. Ja. Mm. Så det er meget heldigt, er at vi har cirka 30 grader her. Mm. En vinkel på 30 grader. Ja, der ligger jorden i en vinkel. Jeg har faktisk lige fundet ud af noget spændende. Ja. Og det er, at i gamle dage, dengang de begyndte at skrive, de gamle ægyptere begyndte at skrive ting, ikke? Altså med de her hieroglyffer? Sådan noget. Og grækerne og sådan noget. Dengang de begyndte at finde på tal og udregne ting, der var det sådan, at 0 så sådan her ud, ikke? Ja. 1 så sådan her ud. 2 så sådan her ud. Ja. 3 så sådan der ud. Og så er det fordi, at der er en vinkel her. Nå ja. Og der er 2 vinkler her. Og der er 3 vinkler. Og der er 3 vinkler her. Ja. Og så var det simpelthen på, hvor mange vinkler der var i tegnet, at du kunne se, hvad for en numerisk værdi, altså hvad det var for et tal. Ja. Det kan jeg da godt, men hvordan lavede man så? Så kunne man sammensætte dem, eller hvad? Hvis man skulle lave større tal? 1, 2, 3. Ja, og så den der inde på den anden side, ikke? 1, 2, 3, 4. Ja. Og så er det så fordi, eller hvad? 1, 2, 3. Hvad så med 5? Nå, det er fordi den her, den er forkert.
Nå. Det er fordi, jeg skulle lave den. Åh, oh, nu gør jeg det forkert igen. Du skal lave den nu. Sådan, ikke? 1, 2, 3, 4. Sådan var den 4. Ja. Og så 5'eren, det var jo så sådan en. Åh, oh, ja, selvfølgelig. 2, 3, 4. Hvor er 5? Nå ja, den har sådan en her. 5. Ja, selvfølgelig. Sådan. Nå, det er derfor, man har set, at det var skrevet med den lille top. Ja. Fordi den var udfaset, da jeg gik i skole. Ja. Den lille tab der. Ja. Og det er jo mange år siden. Men, ja. Men den er, det giver jo mening nu, at femtallet er. Den synes jeg, det var rigtig sjov. Ja, og det er fordi, den har den der. Fordi det er vinklen. Ja, selvfølgelig. Det er de vinkler, det står ja. For. Er det ikke meget sjovt? Men, jo, det er det. Så er du allerede kommet rigtig langt. Jamen det. Hvad med 6? Så det var så... Den har så sådan en, og sådan en, ikke? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, og så har den jo så også sådan en. Ja, selvfølgelig, ja. Og så kan det jo godt være, at 7, den var sådan... Og så er den nede i bunden. Ja, og så sådan en måske. Der, på den anden side også. På den anden side også. Så har den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den har kun... Og en pind? Ja, den har kun en pind. Nå ja, det kan jeg da godt ikke, se. Fordi så den her streg, den laver så de der 4. Nå, jamen det er smart, så får de det til at virke. Og så laver 8-tallet også. Ja, den er så den her. Ja, det er 2 oven på hinanden af dem der, ikke? Ja, så har den 4 her. Ja. Og 4 her. Og det er jo fuldstændig så rigtigt. Ej, hvor er det en god... Og så 9. Jeg tror, det var sådan her. Det giver mening. Ikke? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så har den sådan en her også. Ja. Så den skal lige have sådan en ekstra krølle. Det er rigtig godt. Ja. Og så kan vi starte forfra igen. Ja. Men hvor er det så? 0, den har ikke nogen vinkler jo. Nej, det har den ikke. Men når du så sætter den op, ganger den så med 10 eller hvad? Nej, så bliver det bare den næste værdi, ikke? Fordi så kommer der 2 tal i rækken. Nå ja, så sætter man bare den så der, ligesom vi gør i virkeligheden. Ja, eller i nu. Ligesom, ja. Så har de lært det på den måde. Now I understand. Ja, det er da ret sjovt. Nu forstår jeg også. Ja. Det er, altså, det synes jeg var ret interessant. Jo, det jeg synes, at den er rigtig god, den der. Fordi det skal jeg simpelthen. Ja. Fordi det er vinklerne. Og så er det jo, så har vi jo 30 grader. Så har vi jo... næste her 60 grader, ikke? Og så har vi 90 grader. Ja, her. Nu præcis. Er det lidt skrå, men... Ja, det er godt. Så har vi 60 grader, så har vi 90 grader. Ja, så... og så kører det videre som det samme, så er der 180, ikke? Ja, og, så og når man siger, 200... jeg vender 180, så betyder det, at jeg går den helt anden vej. Ja, modsat af, hvor du kom fra. Yes. Og hvis man så vender 360, så er det, fordi man lige skal dreje en gang rundt om sig selv for at fatte noget, og så fortsætte. Sammen. Eller bare for lige at trække vejret hurtigt og komme ind i noget af det. Men det der 360 grader, hvis du begynder at stege og koge med det inde i ovnen, så skal du lige holde øje med, at det ikke bliver for 0 grader og 360 grader. Jamen, det kan det meget hurtigt blive. Du skal skrue helt ned til 180 måske. Men hvis du skal brænde noget ler, så skal du skrue lidt højere op. Ja. Det er rigtigt. Det er jo... Og det skal man gøre langsomt, faktisk. Ja, okay. Det skal ind i kold, eller hvad? Ja, hvis du skal starte med... Hvis du sætter ler ind, hvor du skal have det hårdt, så skal man gøre det meget langsomt, fordi at vandet er bundet inde i leret. Ja. Sammen med leret, så det skal stille og roligt komme ud. Hvad må ellers man... så cracker, så koger vandet for hurtigt inde i... inde i selve lertøjet. Hvad må den for et grundstof ler er lavet af? Det er spændende, synes jeg. Ja, det kan jeg forstå. Men jeg kan prøve at læse en lille historie her, som vi lige kan slutte af med her. Der står her, hvad for en linje skal læse? Jeg synes, at der er en god en hernede. Altså, vi kan tage de her 2 linjer. Ja. Er I klar til en lille historie? Nu kommer der en historie. Lasse! Brunnet, tumsum, ægde. Tup, du hår er tum, yplu. Og så har jeg en ned fra den, det er Actinide-serien. Ja. Octopus,
Prums. FM. FM. Nu kommer jeg til at sidde fast på FM. Du er gået i hak der. Og medicine doctor. Og Norge. Åh, hvor godt. Og det er altså, vi kan få mange sjove timer ud af det her periodiske system. Ja, det kan vi. Det tror jeg. Det bliver skægt at kigge nærmere ind i. Det gør det. Måske skulle man lige læse lidt op på det. Det var det, jeg skulle til at sige. Så man kunne lige få lidt mere information måske. Ja. Mere nøjagtig. Fordi vi er jo også gode til at blive klogere. Vi vil. Det er derfor. Gerne blive og klogere. Vi kan. Og fordi vi synes, det er så spændende at snakke om de her ting. Ikke? Naturvidenskab, man kan altid finde noget, der er interessant. Mm-hmm. Altså for eksempel på fjernsynet, eller på YouTube, eller på bøger og noget. Mm-hmm. Og havodderne er jo meget søde. Og det stillehavshavodderen, den er jo virkelig det er dem der ligger. Og med dem, og så slår de med en lille sten på muslingen. Og de holder faktisk også, de holder hinanden i hånden, når de ligger og sover. Ja, så tager de sådan. Og så vikler sig ind i noget tang. Og sådan. Så holder de sådan her, så ligger de og sover, fordi ellers så flyder de væk fra hinanden, hvis de sover ude på havet. Det er så sødt. Er de så cute? Ja, det er det. Det er virkelig, men alting udvikler sig jo også, ikke? Altså, fordi dengang du var lille, for eksempel, for 380 år siden, der var mindre i hvert fald. Ja, der var du mindre i hvert fald, ja. 700-800 år siden. Der troede man jo, at tingene virkede på en anden måde, end man har fundet ud af, at de virker i dag. Altså, ja, det kan man sige. Men havørnene har jo virket, som de har gjort i sådan i Det er rigtigt. Men mennesker, jeg tænker også på menneskers måde at se naturvidenskab på. Ikke? Ja. Den måde, vi ser på dyrene, for eksempel nu. Den måde, man så på dyrene dengang, var lille. Ja. Det er en helt anden måde, vi ser på dyrene i dag. Der er meget mere grundforskning. Der er meget mere information nu. Nu ved vi faktisk, at dyrene også har følelser og er i familie og bliver ked af det, hvis nogen dør. Og altså sådan noget. Og det synes jeg er interessant også at snakke om, hvordan at Der er et liv hos alle. Ja, men også hvordan at vores at mennesker har troet noget andet, dengang du var lille, end vi tror nu. Ja. Så vi kan jo altid blive klogere og finde ud af, at tingene er for hårde. Heldigvis. Tingene er faktisk anderledes, end jeg lærte dengang. Og stille spørgsmål til ting. Er det virkelig sådan? Ja. Og det tror jeg er en god ting at tage med, også når vi sidder her og tænker, yes, hvor er det fedt at snakke om det periodiske system, og så finder vi ud af, hvor lidt vi i virkeligheden ved. Ja. Ikke? Og det synes jeg er en god ting at tage med. Og ikke være bange for at gå ind i noget, som man ikke lige umiddelbart forstår. Nemlig, og vi må gerne lave fejl. Vi skal faktisk fejre, at vi laver fejl, og at vi bliver klogere. Ja, og at vi gerne vil lære noget. Og i stedet for at sige, I var meget dum, skal man sige, I var blevet klog. Ja, og wow, det lærte jeg faktisk, at jeg kan gøre meget bedre næste gang. Og så bare øve sig. Nemlig, øve sig. Så. Du kan ikke endnu. Men det var alt for den her gang. Ja, og så vil jeg sige, husk, at du skal ikke tro på alt, hvad du ser i fjernsynet. Bye-bye.